Når jeg ser på dig, tænker jeg kærlighed. Når andre ser på dig, bliver de bange. Bange for sig selv. I nattens mulm mumlede du elskovs ord, fordi du ikke vidste, det var forkert. Hvem siger, det var forkert, er forkert. Mit hår vikler sig ind i min mund. Og svedende, citrende, giver jeg mig ulovligt hen. Giv slip! Men du gav aldrig slip. Aldrig. Dan på väg mot Buenos Panchos. Jag ligger i gräset vid den där gråa den där. Ljusar från dina lår. Jag ser gult mot solnedgången. Vem var du? Där på den andra sidan. Månen på väg mot Buenos Panchos. Månen strålar på nästippan. Döden på väg. Döden på nästippan. Jeg findes. Som en dyre unge sender jeg skræmte og lynende blikke til turisterne på den anden side af gitteret. Glimtvis fortrænger jeg min egen opløsning, bliver set på, betragtet udefra. Skruen trykker, dreng! Jeg vil være en pige. Just before the battle of Jericho. Jericho. Jericho, just a bit the battle of Jericho, and the walls come a tumbling down. And the walls come a tumbling down. And the walls come a tumbling down.